Yes. Godmorgen igen. Det er ikke morgen. Jeg plejer jo at komme op. Det har jeg ikke lige gjort i dag. Jeg plejer jo at lære 99 gange ud af 100. Der er jeg jo op inden kl. 9. Det var jeg så ikke i dag. Jeg har ligget hele natten med det her. Det står pause nu, men jeg kunne godt for sjov skyld godt tænke mig at fortsætte. Og fløjet hele vejen fra startede København Kastrup, og så fløjet sydpå ned over Tyskland, ned over Alperne. Ned over Middelhavet. Jeg er i Nordafrika et eller andet sted nu, men jeg var også nødt til at stoppe, fordi klokken er blevet 4-5 om natten og sådan. Så klokken er 10:30 og sådan noget. Der er også ting, jeg ikke kan se på mit video, på grund af privatlivets fred og private oplysninger og sådan noget. Men der har været skybrud og sådan noget. Der har været noget vandskade og sådan noget, som jeg er blevet involveret i. På den måde har jeg ikke noget med mig at gøre. Så der har været noget vandskade og sådan noget. Har ikke noget med mit mig at gøre. Men jeg blev involveret i det alligevel, jo. Som der er mange ting, jeg ikke siger. Som en video, der sker og sådan noget. Så fordi jeg har også dårlige mennesker, der ser her stalker og sådan noget. Dårlige mennesker også tænkt på, hvad jeg siger og sådan noget på mit video og sådan noget. Så jeg prøver at undgå at nævne personer og steder og ting og sådan noget helt. Så men der har været nogle problemer i dag og sådan noget, som jeg skulle tage stilling til. Så det er svært, for jeg vågner jo helt forsumlet, og jeg har jo det liv, jeg har nu med alt muligt. Jeg sidder isoleret her i min lejlighed, og min økonomi er brudt sammen og sådan noget. Jeg er ved at blive gammel, og nu har jeg ondt i ryggen og sådan noget. Der har været mange år med coronavirus og sådan noget, så jeg har været meget isoleret i mit bolig i mange år. Så kom den der viruspandemi og sådan noget, jeg blev bange for at blive smittet dengang og sådan noget. Det kan godt være, at I er over de ting og sådan noget, men det påvirker jo stadig mit liv jo. Også, og nu er der så krig i Ukraine og sådan noget. Der er krig i Europa og sådan noget nu, og kan udvikle sig til en verdenskrig eller på en anden måde krig. Det påvirker også, selvom ikke noget med mig at gøre de ting, det påvirker også mig jo. Så jeg har ikke nogen penge og sådan noget. Jeg har ikke nogen venner og familie, netværk og sådan noget. Jeg har kun de der få 1.000 kroner i banken jo. Og jeg bliver så ældre. Hver måned bliver jeg ældre også og sådan noget. Så derfor bliver jeg nødt til at være, for derfor drikker jeg altså ikke alkohol. Jeg kan ikke drikke alkohol, mens jeg bor her. Fordi jeg kan ikke bo, jeg kan ikke ligge her helt væk, koma. Fordi der kan komme fremmede mennesker og sådan ting og sådan noget. Så jeg er nødt til at være sådan nogenlunde ved hægterne. Så, men altså, nu har jeg så ikke sovet tilfældigt, fordi jeg har hygget mig med det. Jeg har brugt mange tusind timer på det der. Så, og sådan var det også dengang. 15 år siden, da jeg brugte alle de der mange 100 timer. Nogle gange sad jeg jo nærmest hele dagen til langt ud på natten og lavede totalt ligegyldigt fløj på den måde, som jeg gjorde her. Nærmest sådan flysimulator, psykose-agtigt. Det er derfor, for sjov skyld, jeg kalder videoen det her psykoseflyvning og sådan. Hvor man sidder og flyver 16 timer derudad med en passagerfly fra New York til Singapore og sådan noget. Altså fly lyder som en støvsuger. Så folk der sidder enige med unge mænd, der sidder isoleret i deres boliger, som sidder med det der flysimulator flere tusind timer og sådan noget. De ligger og flyver rundt og sådan noget. Så jeg skal lige styre på, jeg er ondt i ryggen og sådan noget, og der er varmt, og der foregår en masse ting, som jeg ikke har noget med mig at gøre og sådan noget. Som jeg blev involveret i alligevel på den måde. Så har ikke noget med mig at gøre. Så jeg skal lige have styr på mig, og så vil jeg flyve videre. Så jeg skal også uploade det her, men der er så lige 15 videoer, der uploader nu. Så jeg kan ikke trylle og få de der videoer på min YouTube-kanal. Jeg bliver nødt til at sidde og uploade dem. Så jeg lige sidder og klikket over 1.000 gange nu. Det er måske klik 50 gange hver video, og der var så lige 15 videoer. Så jeg skal også op. Der er også 2 videoer nu på det her kamera her. Det er så også 100 gange mere, jeg skal sidde og klik. Og jeg er altså snart 60 år. Jeg kan ikke holde til det mere, fordi jeg er snart
får sådan nærmest noget YouTube-psykose-agtigt. Jeg er nødt til at stoppe så, fordi jeg kan simpelthen ikke, jeg kan simpelthen ikke holde ud og sidde og klikke med min mus. Jeg får ondt i ryggen af det. Så må jeg lave en video hver anden dag eller så. Ej, jeg kan ikke sidde og klikke 3.000 gange her på min mus. Så jeg skal lige ligge ned og slappe af. Jeg skal lige have styr på mig selv og mit video og mit hjem og sådan ting. Så skal jeg også uploade det her. Så. Så der kommer nok en del af tre, fordi det tager flere timer, det der upload. Så men nu så lige slappe af lidt.